Jo, i dag der skal vi spille Arab Drift eller et eller andet. Okay, hallo. Noodle. Ja. Vi skal køre om race. Kom, okay. Der, jeg skruer lige lidt ned for den motor her. Nej, gå lige ud. Ja, jeg skal lige skrue ned for den motor. Ikke. Hvad så nu? Hvad? Jeg tænker, at ja, der er også en politibil derovre, man kan bruge. Der er alt her kan man køre, undtagen den der bil derovre og bygningerne. Så jeg tænker, okay, der er en, der skal vælge en bil først, og så skal du vælge en efter, eller jeg skal vælge en efter, okay? Den her. Nej, vi skal lige slå lod. Vi skal lige trække loddet. Hvordan gør vi det? Den der kan sige ens navn først. Nu, sådan der. Nej. Okay, vi slår sten, saks, papir. Okay, hvordan? Nej, det var forkert, det der. Nej, det... Tak. Okay, der er close finger, så tommel op og point. Så, okay. Den her kan slå... Nej, den der... Closest... Den der knuckle... Den kan slå... pege. Nej, vi kan også sige, at jeg har valgt en emoji, og så skal vi sende den på samme tid, og så hvis... Du vælger den samme som mig, så skal jeg vælge først, men hvis jeg vælger den samme som dig, skal du vælge først. Det giver ikke nogen mening, ikke? Det giver ikke nogen Jo, jeg vælger en emoji, og så sender vi den på samme tid. Og så hvis du har valgt den samme som mig, så må jeg vælge en bil, og så gør vi det omvendt. Du vælger en, og så sender vi den på samme tid. Okay, så det er første runde, eller hvad? Okay. Ja, nu vælger jeg en, og så har jeg, når jeg har valgt en, så vælger du en, og så... Nej, så vælger du en, og så... Hvis vi har den samme nu. Okay, så nu er det, hvad for en du skal have, jeg skal tænke på. Ja. Okay, ja. Du vælger den her. Okay, er du klar? 3, 2, 1, nu. Nej, okay, så er det mig. Så er det din tur, og så hvis vi får begge den samme, så er det dig, der får bilen. Ja, okay. 3, 2, 1, nu. Så er det mig. 3, 2, 1, nu. Så er det dig. 3, 2, 1, nu. Så er det mig. 3, 2, 1, nu. 3 days later. Okay. Og det er din tur. Ja. 3, 2, 1, nu. Okay. Du vælger så bil først. Okay, jeg vælger denne her. Den der. Ja. Hvad for en vælger du? Så vælger jeg min bil. Den her. Okay, vi mødes ved vejen, okay? Man kan drifte. Okay, kom. Og hvad så nu? Ja, hvad så nu? Ja, så skal vi stoppe den her. Så skal vi køre om rejs, okay? Det er ned og op, okay? Man skal ramme væggen helt dernede, og så skal man op igen, okay? Og ramme den her væg. Og ramme den anden væg. Ja. Ja, okay. Er du klar? Er du klar? Hallo? Jeg ikke, når håndbremsen virker. Jamen, jeg skal lige holde lige med dig. Sådan der. Vent lige. Okay. Hallo. Okay, 3, 2, 1, nu. Au.
What? Ej. Så. Yeah, nej. Har du ramt den? Hvem vandt? Du har ramt den, Ja, ikke? hvem vandt? Det gør jeg. Men jeg er bare Aura, altså. Psych. Okay, vi laver politi og røver, okay? Kom her, vi laver politi og røver. Okay. Nu gider han bare ikke. Så kører han rundt derovre. Okay. Nudel. Nudel. Hvad? Ja. Kom her. Uden bilen. Okay, din fod stikker bare under bilen. Nå. Stop. Øhm, Stop. Hallo, kom her. Hvad skal jeg? Vi leger politi og røver. Fordi man kan også køre bil. Jo. Hvem starter? Vi laver det der igen, okay? Igen? Hvad mener du? Ja, det der som vi gør, da vi vandt bil. Så man skal røre ens bil, okay? Og sådan væltenagtigt. Hvad skal Hvordan kan man politiet det? gøre? Nå, okay, er du bare politi? Ja. Ja, med Jeg er kjole. politimand. Okay. Så snupper din bil. Ja. Og politibilen er her. Skal du ikke tage min bil? Nej, han kommer. Fuck. Det forkerte sted. Okay. Er du klar? Ja, det tror jeg, han er. Vent. Hvad er der? Er der Nova 2? Nu er det. Altså, vi skal lage en plan, fordi altså, nu har jeg jo ramt dig, har jeg så vundet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Så skal du fange mig. Ja, så skal jeg lige have polititøjet på alt det der. Beep, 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 beep. Beep, beep. Skal du på Mac'en? Vent lige. Vent lige, hallo, du skal lige drive in, okay? Er der drive in? Nej, okay. Hvor er du ven?
Okay, fuck dig. Gå til politistationen. Nu! Hvorfor? Fordi jeg skal være politi. Jeg skal lige sætte sirener på, hvis man... Så stopper du bare her. Så siger du, at bilen nu. Så lægger du dit tøj der. Okay. Jeg overgiver mig. Politimand, jeg overgiver mig. Så sæt mig i fængsel. Ja, så ind i fængslet her. Jeg bare gå igennem det. Nej, nu sidder jeg fast. Ja. Boogie. Nej, det her røvsyge spil. Hvad? Jeg har et godt spil, Godt spil. Vi kan jo bare gå ind og hygge os med andre igen. Ja, skriv det, ja. Kaster du ting efter mig? Oh, you are so good to singing. Hallo. What? Hallo. Okay, kan du høre ham igen? Noodle. Noodle! What are you playing? Why do you have your thing? Yeah. What is a skill you wish you were an You want expert? a drink? Don't Come on, another. throw that at me. What would you bring with you if you were going to the international? Do you like waking up early or staying up late? Staying up late. What is your favorite ice cream flavor? Vanilla. I have a question for you. Are you ready? Det er ikke, mand. Kobe. Hello, Mr. Pirat. Mr. Putin. Hello. I have a question for you. It's so What cold. is your favorite ice cream flavor? Okay. Der. Oh, that's good. Noodle! Jeg har et spørgsmål til dig. Hvad er din yndlings... hvad er din yndlingsis smag? Vanilje. Eller Oreo. Okay, jeg har spurgt to, og den eneste er vanilje, den anden er Oreo. Ja, Og så siger du så begge, altså. Ja. Det er den bedste. Hello. Can I get a cake? No? Okay. Hello? Ding ding. Skal vi ikke lade gemmeleje? Det lægger fucking meget ind i. Ja, så laver vi gemmeleje, så hjælper det. Skal vi så lade gemmeleje? Ej, det lægger for meget. Jeg stopper videoen nu. Okay, ja. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Ha' det godt. Sammen.